Ja, men jeg tænker, sådan en langlemmet mand som dig, det kan du vel sagtens godt klare, fordi der er lidt langt hen. Det, der sker, det er, at Esben, han skulle lige prøve dronen for at få lidt lækkert op fra, men det gik galt, og nu ligger dronen ude i en mark. Lige pt, der har det lidt lange udsigter, fordi nu har han mødt stødhegnet, der holder kreaturen inde. Og det er tilsyneladende for stor en mundfuld for den her homo sapien. Prøv at se, hvis du nogensinde har undret over, hvad er opgivende kropssprog, så er det det, vi kigger på. Se, nu får han en kvinde til at lægge stødhegnet ned for sig, så han kan komme ind på marken. Og så kommer hoppet. Status pt er, jeg tror sgu, jeg finder den. Fordelen med alt det dejlige, moderne teknologi. Jeg havde lige overvurderet min egen flyveevne lidt. Det er heldigvis ikke særlig højt græsset. Jeg tror, vi nærmer os et crash site. Ja. Woo! Du skal til at se tredje og sidste installation af grillsæson. Vores sammenkomst over åben ild med noget madlavning involveret. Ingen har spurgt, så nu svarer jeg på, hvad mit yndlingsredskab for GastroTools det er. GastroTools er samarbejdspartner på foretagendet her. Det er dem, der får det til at ske. Det er dem, der bringer det her til jer. Det er deres grillprogram. Jeg troede, det var grillskinnet. Det er panden. Det er panden? Og I vil se panden spille en væsentlig rolle hen over alle tre programmer. Fik jeg lavet et mærke på dit rækværk? Ja, med panden? Ja. Ja, men godt. Det vidner om, hvor bestandt den er. Præcis. Du kan køre den på induktion, du kan køre den på gas, du kan køre den på klassisk elektrisk komfur, du kan køre den ind over åben ild, du kan køre den på indirekte ild, du kan køre den på kantinstol, du kan køre den på alt. Sommer, vinter, forår, efterår, på Mars, alt. I Spanien, alle steder. Så bare lige køre den af med et viskestykke, hvis du har lyst. Ja. Yeah. Eller lad alle smagsnuancerne hobe sig op og hen over årene. Ja. Gør, hvad du vil. Den virker. Den er for fed. Men den er så god. Det er min go-to. Og jeg vil sige, altså strygestål, du kommer ikke udenom det. Og ellers et godt forklæde, fordi for satan, mand, her i sommervarmen, du står, og det sprutter med stegefedt og sager op på dig. Det dur ikke, og du ser åndssæt, når du står og tripper, og der kommer også en vips måske, og man står der og fægter. Det er ikke godt. Så få dig en god pande, noget strygestål, en skarp kniv, og så et godt skind, så er du ligesom set. Ja, sindssygt flot lammefar der. Ja, den er fin. Den er da så flot. Det er i hvert fald det er en pædagogisk lammekrone, hvor alle kan være med. Der er ikke nogen, der kan sige nej. Men så kan de jo igen. Så er der jo, så mange andre steder. Så kan steder. De selvfølgelig få gav, det er klart. Men man kan også bare, man kan jo godt lige vente med at blive konfrontatorisk. Og igen, hvis du sidder derude som poetaner og tænker, gud, hvor er han lemfældig med den kniv. Tingene er til for at blive brugt. Ja. Og jeg kan sige, jeg har holdt, hvad har vi? Vi har rullet GastroTools hver dag og privat i hvad, over et år nu? Godt et halvt, tror jeg. De fejler ikke noget. Nej, det kan virkelig blive brugt. Kæmpe spoiler. Har du slippet dine knive? Ja, jeg slipper dem hele tiden. Det lærte jeg min kammerat, som er god til at lave mad. Bare lige hver dag, inden man bruger den, lige fem riv. Altså, det virker faktisk, synes jeg. Ja, til gengæld står jeg ikke med det der stål, eller hvad hedder den, den der stenen. Den har jeg altså ikke kastet mig over endnu. Hvad slipper du med? Ja, bare strygstålet. Den der... Yes. Ja. Den. Jamen, kæmpe velbekomme, siger vi bare. Skal vi lige præsentere gevær? Det bliver vi jo nok nødt til, eftersom det, og det glemmer vi, er et madprogram. Ja, velkommen til Peter Esbens Madskole. Det skal det ikke. Programmet, hvor du ikke lærer så meget, men du ser også spise. Her er nogle tomater, du har grillet. Ja. Her er nogle spars, du har grillet. Ja. Her er noget pancetta, som du lidt skødesløst smed på og grillet. Ja. Så er der nogle svampe her, som er blevet grillet, men på en pande. Ja. Vendt i noget ricotta trøffelsmør. Mm-hmm. Så har vi her en fennikelsalat med greb og lidt vinaigrette, nogle pindekerner og lidt mynte. Så har vi tomatsalat med noget mozzarella og noget klassisk tomat. Det gider vi ikke til at snakke om. Så er der lam. Så er der noget dip. Salt, peber, drikkevarer. Velkommen. Jeg gør det mere. Altså vanvittigt. Hvordan smager? Altså, lammet er virkelig godt. Det er jeg glad for.
Det så ikke sådan ud i lang tid. Du var bekymret, kunne jeg godt se. Du tænkte, det der alarm der. Jeg skulle lige til at sige. Men det er jo faktisk vores kokkeråd. Bare gå i gang. Det skal nok, det skal nok smage fint. Det skal nok smage fint. Hvis det skal dyr, lad være med at koge det en halv time. Alt andet kører. F, mand. Det her trøffelsvampeshow. Det er også svinsk med svamp. Ja, det er bedst. Med ost. Nu får vi lige at spise. Mm. Og så er vi ved, at vi klæder noget mere bag. Men det virker som en stor forret, vi kører her. Jamen, Thomas' plan var, at vi laver en ret ad gangen. Ja, vi har tre serveringer tilbage, som jeg kan regne ud. Hold op. Ej, nu kommer solen også. Det er også lige begyndt at blive koldt. Ej, det skriger på en barkasse, det her. Kører du til din barkasse ude på det indre Nørrebro, ned og handle? Det vil være så sindssygt. Jeg tror, at jeg vil blive sat i fængsel. Det er så vildt ud, hvis du bare rullede ind i supermarkedet. Bare lysrødt mundbind og barkasse. Hvem er os, jeg skal sige det om, at når vejret er sådan her, så er Danmark verdens bedste land. Vi bor i verdens bedste land. Danmark for danskerne. Det mindst korrupte. Det mindst korrupte. Det er lykkeligste folk i hele. Bedste, og bedste land. Og nogle gange så er der et andet land, der er lykkeligere. Men fuck dem. Danmark når det bedst. Hvorfor er der ikke Dannebro? Hvad er du for en landsfar? Det er en kæmpe fejl. Jeg er en rigtig feltmadras. Undskyld. Det var Thomas lige kigget ind hernede bagved. Bare en, altså sådan en, den der Mexico City-sk store flaske. Det er fordi, jeg venter på, at det falder ned fra himlen, sådan som det jo angiveligt gjorde i virkeligheden. Fordi vejret er så godt. Det gider vi ikke. Du er på landet. Det er jo problemet ved, at marken herude ikke er sprøjtet. Det er, at der er fyldt med alle mulige insekter. Skide irriterende. Fund er lige sprøjtet. Jeg er roundupper den i aften i skumringstid. Så har jeg 12 fingre og 2 pikke, når jeg er færdig. Kunne det være, at vi skulle få nogen til bordet? Thomas, er du ikke sulten? Du må blive sulten af det her. Thomas har set det, jeg tænker, fej for satan, det er så dårligt. Jeg har fået noget lortemad. Ej, det må jeg stå og lave det på. Det smager lort. Skal vi grille mere, eller hvad? Det skal vi vel ikke. Nej, vi skal ikke grille mere. Nu er der også kommet mennesker og alt muligt. Min familie er her. Der storms, så der kommer ikke en ekstra ret, men det kunne vi jo heller ikke bruge til noget. Nej, det havde ligegyldigt. Og hvis vi havde lavet den, havde vi ikke fortalt jer, hvordan vi gjorde. Vi kan sige, at den ret, der skulle have været der, det var noget med noget fisk. Og så siger vi ikke mere. Til gengæld så har jeg jo altså så misundeligt, grøn og misundeligt, fulgt med på Marzocco'ens altså, nærmest tidsrejse her. Nå, så nu er du en kaffehund. Vil du gerne have kaffe? Nu vil jeg da gerne have kaffe. Jeg tror du egentlig godt, man kunne lave kaffe på grill? Sagtens. Jeg har også udstyret til det. Ja, bare den, sådan en Bialetti. Kantine, yes. Ja, det kan vi sagtens. Vil du gerne det? Nej. Det er mere outdoors i Pøhus, det er jo heller ikke at være. Ingen grund til det. Hvis der er induktion eller induktion. Vi er en halv meter fra huset, når vi griller. Ja, nej. Nej, men en rigtig kop. Der er filtreret vand og høj damp, og det hele er spillet. Hvordan er, og det er jo sådan en pænt spørgsmål, hvordan er vandtrykket her? Rimelig. Ej, det kunne være bedre. Nå. Der er 15 bar i Marzocco'en, så der skyder den ud af. Jeg kunne tage bad der. Lidt varmt, men det kunne jeg. Der er højt tryk og filtreret vand, og det kører. Hvad med dig, Thomas? Vil du have kaffe, eller hvad? Mere kaffe? Mere? 3? Jeg skal sgu også have en kaffe. Jeg er træt i dag. Vil du lige snøre mig her engang? Fordi jeg har jo drømt om, nu føler jeg mig lidt mere barista-agtig, når jeg har skin på. Du kan jo starte med at vælge din foretrukne. Favorite blend. Er der lys i resten? Hvad hedder det? I kværnen? Det er der da. Til de mørke nætter, hvor du skal i gang. Altså, står du der i mørket som en amatør? Det kan jeg godt mærke. Jeg har købt den helt forkerte. Step 1. Feel the coffee. Oh. Jeg har set så mange YouTube-tutorials. Og igen, jeg har lige... Jeg ved godt, det her på YouTube, men jeg kan godt komme med en bred side, for jeg er ikke selv fra Australien. Hold jeres kæft. Australiske baristaer. I må ikke lave flere... hjælpvideoer til, hvordan man laver kaffe. So, first step, you need to get the Kaya Luna, the Kaya... Hold jeres kæft! Jeg skal ikke køre på... Hvorfor har du 2 vægte? Fordi... Kan man klare sig med mindre? Nej. Fordi tager folk, der går op i kaffe seriøst? Ja, det gør de. Okay, det er altså også muset, det der. Det er Igor, der lærte mig det. Jeg synes også, det virkede for hysterisk. Men han sagde, det var faktisk stilbrygger. Det smager faktisk helt rigtigt. Nej, det smager slet ikke. Og så du ved bare, alle de dygtige baristaer, når de ser det her, de kommer til os. De kommer til at lynche mig. Ej, de anmelder videoen. Jeg går. Jeg
Det er for meget. Det er ligesom de der afgørende ISIS. Det er en violation. Du kan ikke lave kaffe sådan det der. Det er en violation. Og det var noget med, du havde lavet kager, ikke? Jeg har nemlig bagt lidt i går aftes. Nej, hvor er det vildt. De står derinde, jeg har pakket dem ind, fordi det er bedst. Nå, men det er fordi, altså bliver de dårlige. Ja, det er det. Så dem kan du lige line op. Jamen, skal jeg ikke lige line dem op, så? Du kan bare smide dem tilfældigt, fordi det var sådan, jeg bagte dem. Ja, altså det er ikke fordi, der er tænkt mere over det. Nej, nej, det var bare lige, hvad der var. Det var, hvad du lige havde. Ja, det var uden opskrift, ligesom maden. Godt. Det var bare lige, hvordan jeg følte indeni. Det valgte jeg at udtrykke i kager. Skal du se, det her, det er jo verdens løgpost-operation. Ja, det kan faktisk godt se, den er mindre herovre. Den er bedst sådan. Ja. Lille nos, stor nos. Jeg giver den til en eller anden. Ja, jeg vil sige, det er jo en oplagt kniv, lige at køre til, når du skal dele alle dine fine kager. Også fordi du har været så sirlig at bage så mange forskellige. Ja. At du havde været nemmere for dig at bage 5 ins. Jo, men det er kedeligt. Det går for hurtigt. Nu sidder folk her midt sommer og har set vores, altså, mad-tv, det tror jeg, jeg tror, der kalder det. Beskidende setup. Ja. Og så er det jo bare, altså, blive inspireret derude. Gæt med derhjemme. Lav noget, smid noget mad på noget ild. Gør ligesom os, bare tag, hvad der er. Ja. Og bag. Der er en flue. Hvad skal vi gøre ved den? Den skal dø. Ja, jeg kan heller ikke. Vi er jo sponsoreret af lidt gastrotur. Ja. Så jeg kan hugge den over. Far, han har lært at hugge fluer midt over og midt ære. Det krævede et par offer i starten. Ja. Der er en tekniker, vi ikke har mere. Men nu sidder den der. Jeg tror lige, jeg skal prøve min jordbærtart også. Jeg havde helt glemt, jeg havde lavet den. Det var grillsæson med mig, Peter Falktoft og Esben Bjerre. Sidder du nu tilbage med en følelse af overhovedet ikke at have udstyret til at gøre det, vi lige har gjort, så gå ind på gastrotools.dk. Det er dem, der har sat foretagendet her i søen. De har nogle fremragende knive, vanvittigt godt stål, masser af ting at slibe det med. De har pander, de har alt det gode. Jeg har lyst til at sige, at de har gryder. Jeg tror ikke, de har det, Skriv til dem, at de vil have det. Hvad? Er du kommet til at grille mere, på grund af, at du har godt grej? Ja da. Altså både god... Jeg ved, du har en kæmpe god grill. Hey, jeg går ikke i køkkenet, hvis ikke der er skarpe knive at rute med. Jeg har både kniv, der kan filetere en vandmelon, uden at... Altså, de mindste anstrengelser. Jeg har santokoen, jeg har fileteringskniven til, når sekretoren skal udjævnes. Jeg har det hele. Jamen, jeg føler nærmest, du griller hver dag. Jamen, for tiden. Prøv at høre, man skal ikke lurepasse, når det er godt vejr i Danmark. Nej, man skal hugge til. Så er det bare med at få gang i gløderne. Fuldstændig. Nå, men prøv at høre, hvis du sidder derude og føler dig inspireret, eller føler dig altså fuldstændig underekviperet rent køkkenmæssigt, ind på gastrotools.dk, så kan du stokke op, så ender du måske lige så kaotisk, som vi gjorde i vores grillsæson her, men i hvert fald kæmpe tak, fordi I så med, og tak til Gastrotools, fordi I ville være med. Når det kommer til at grille, så er det ikke destinationen, så er det rejsen. Og det kommer på en t-shirt. Ja. Motherfuckers. Ja, vi putter mange ting på t-shirts i tiden. Har du hørt Suspects nye single? Nej, du vil elske den. Var god. Fantastisk. Godt. Det er ikke blevet anderledes. Det er blevet bedre. Det er helt det samme. Ja, og det er nemt, at vi tænker, nu kan det være. Ja, det er også 20 og det, men det er der kender de Rune Rast dårligt. Hvad min er han siger. Har han god? Min han siger. Okay. Hvad siger han? Det er Emil. Han siger, han boller dig i H2O, fordi han boller dig i H2O. Så. Han er fantastisk. Kæmpe rim. Han er min yndlingsmusiker. Nå, men altså, rimer det. Så er der ikke noget surt i det. Det kan alle de sure ikke gøre for.